mellemrum. Ja. Kan I begge to komme igennem? Hvad? Anton, vær sød. Og han er nærmest tvunget til at sige noget, ikke? Det er faktisk, at Anton skal sætte den på plads, for Anton er den også. Ja, ja. Men han skulle lære den lille fisk. Det sidste gang, der løb. Skal du lige over være med, Anton? Ja. Jeg holder på mit. Ja. Nej, nej, vi må ikke grave det her. Molly. Natasha. Molly. Molly. Nej. Jeg kan nemt reparere det, så jeg tager det ikke så tungt.